Hej Facebook, hvad så der? Det er flag igen. En lille opdateringsvideo med hvad der lige er sket med, at jeg lige fået blevet kontaktet af, hvad det hedder, Coolshoppen. Og de har så ikke kunne sende alle de boosterbacks, jeg har bestilt. Så det er lidt noget jo, men derfor skal jeg da ikke snyde, så jeg har købt nogle packs ved siden af. Inde i lægetesten. Købt 6 Guardians Rising og en blister med Rock Ruff. Virkelig nice. Hvis vi nu starter, skal vi starte med nogle packs. Jeg blev godt nok lidt irriteret over, at jeg ikke kunne få alle mine packs, når de sådan reklamerede med det, men så skrev de, at det er premium der. Det var ikke i alle tilfælde, at man kunne få så mange af én ting på til den pris, så det var lidt noget jo. Men nu prøver vi her. Så i dag, der har vi købt de her packs her og se, om vi kan få noget nice ud af det. Vi har en Slowpoke. Wishy Washy. Nose Pass. Wimpod. Gumi. Energy. Weeping Bell. Out of the Moon. Mallow. Reverse Clefairy. Hey, on Delmise. Hollow. Nice. Jeg vil gerne høre jer andre derude, om I også har købt noget fra Coolshop, hvor I ikke har fået det kort eller hvad det er, men fået det, I gerne havde købt. Men de sendte de meste penge tilbage, så det var ikke noget problem. Jackmo, Wimpod, Chop. Wilmer, Stoffel, Energy, Aquapatch, de er til salg, jeg spiller ikke rigtigt Pokémon, James Hammer, Glalie, Gumi Reverse, og en Hunchcrow. Altså, i dag da jeg købte den på, Blæsesten. Der var det faktisk en helt frisk boosterboks, som åbnede op foran mig, så hun spurgte, om jeg skulle vælge, så jeg bare, ved hvad, du vælger bare random tilfældigt ind imellem, så må vi se. Fordi sidst jeg gjorde sådan noget, der fik jeg bare 0 og niks. Ikke engang en holo, tror jeg. Men nu har jeg det mindste fået en holo, men jeg håber da på noget bedre. Jackmo, Wimpod, Gumi, Wishiwashi, Vanillite, Energy, Galay, Watchhawk, Multiswitch, Komala Reverse, Garbodor. De er egentlig også til salg, fordi jeg spiller det ikke, men jeg ved, at den kan blive spillet. Så. Playable card. Murkrow, Salandit, Nosepass, Talo, Rockruff, hey buddy, Energy, Beware, Broken Hill, Sligoo, Machop, Nurse, all, Fatality. Hey, Camo GX, mega nice. Ja, så forberedt, at jeg har taget sleeves med, så 10 point til mig.
Oh. Jeg fik et yes. Jeg kan ikke spørge meget mere. Jeg håber da på, at der lige var en ekstra. Så skal lige have koden. Boom. 4-2. Macro. Sandshrew. Machop. Chansey. Snorunt. Energy. Hallo Momola. Hallo Momola. Redfish. Marini. Blitzlinder. Reverse Rare Litigant. And Box Effect! Yes! Holy shit! Jeg skulle have været heldig. Det var godt, jeg var blevet hende gøre det. Box Effect GX. Meget nice. Sidste er de almindelige Boost Packers. Boost Packs. Hvor vi så efter kan komme ind i blisteren. Nå, jeg skal ikke kode den her. Skud. Hvis I tager dem, så må jeg godt lige komme og sige, at de er taget, men hvem fuck gør det, altså? Barboach. Phantom. Machop. Flitzlin. Alolan Vulpix. Energy. Rampant. Machoke. Slowbro. Hey, Vulpix Reverse. Den er også lidt værd, at Ninetales GX bliver spillet lidt. Og en Talon Flame. Udmærket, det var heldig nok, vi fik to GX'es. Oh, skal til at kæmpe med at få den her op. Fik pakken ud. Det er sådan, at det er. Nå, der er jeg stadigvæk over de hænger, vil jeg sige. Så jeg tænker, at jeg kan få prøve, når jeg skader den for meget. Oh. Coin. Pikachu coin. Synes, jeg ser den hele tiden, så step up your game. Så var dengang, de var i Myrtle. Og så Rockruff. Virkelig flot. Galaxy Foil. De er stadig ikke helt med det endnu. Ja, det er faktisk stadig lort. Det er stadig lort. Nå. Lad os se, hvad vores sidste pack er. Åh, det er endda en Sun & Moon, jeg ikke har set. Det går. Jeg mangler stadig gode til borgen. Here you go. Muckweed. Cutiefly. Drowsy. Rollit. Turkoal, Energy, Howl, Wishy Washy, Lone and Redcake, Stuffle, og Golduck. Yeah. Udmærket. Det var bare lige en update med, at jeg ikke kan få alle de pakker, jeg nu havde bestilt, så det var lidt noget øv, men
Håber I nød den her lille video. Og så håber I ser med næste gang. Like og subscribe. Det har været Chris. Ses.